Du kan rolle slippe slag på et moment og gå ind og få evalueret din fag. Du skal ikke spørge hvorfor. Det tager ikke engang 4 en stund. Hold kæft. Hvem så er det? Du kan roligt slippe Facebook et øjeblik og gå ind og få evalueret dit fag. Du skal ikke spørge hvorfor. Det tager ikke engang et kvarter. Hold din kæft. Hvem sagde det? Du kan rolle slippe slag på et moment og gå ind og få evalueret din fag. Du skal ikke spørge hvorfor. Det tager ikke engang 4 en stund. Hold kæft. Hvem så er det? Du kan roligt slippe Facebook et øjeblik og gå ind og få evalueret din fag. Du skal ikke spørge hvorfor. Det tager ikke engang et kvarter. Hold din kæft. Hvem sagde det?